Play. Jeg trykker ind her. Og det er sådan, Velkommen. se det. Ja. Jeg klapper lige, så man kan synkronisere lyden. Ja. Velkommen her til Mandesnak, en side på Facebook, som mig og Henrik har lavet. Den handler jo om, hvad det er for nogle mekanismer, der går i gang mellem mennesker, når de skal tale sammen. Ja. Og det er også en del af den her del, hvor man kigger på det her. Hvad er det, som vi laver sammen? Altså forstået på den måde, at Mandesnak er ikke en bog, det er ikke et informations... men det er en levende side, hvor... Det lyder meget som om, du læser op, når du snakker på den måde der. Det er jo ikke en bog. Det er jo en video, folk kan godt se det. Ja. Men det er det. Altså man kan følge med i, hvad Henrik og mig laver. Ja, det er jo mere interessant, det er, hvad folk får ud af at høre på det, om de kan genkende sig selv ind i det. Så er det ikke så vigtigt, hvad det er, vi går og laver. Vel? Nej, lad os bare stå op her. Ja. Men det er i hvert fald Mandesnak. Gode takter.